Hver dag bruger vi mere end 2,5 time online. 52% af os læser udelukkende nyheder på nettet, og langt over halvdelen af os er dagligt på Facebook. Det betyder også, at købernes boligjagt næsten altid starter online, og derfor handler det om at være til stede her, når du skal sælge din bolig på en intelligent måde. Med vores online markedsføringssystem, Danbolig Clever, spotter vi potentielle købere på baggrund af deres adfærd på nettet. Herefter eksponerer vi dem for din bolig på de hjemmesider, som de besøger mest. På den måde når du ikke bare bredere ud. Du når også ud til de mennesker, der har reel interesse, og til de mennesker, som måske ikke engang vidste, at de var i markedet, før de så din bolig. Kort sagt, med Danbolig Clever målretter vi din online annoncering, så du får størst eksponering af din bolig på den allerbedste og mest effektive måde. Det kalder vi Clever.